Mange ting er så stærke, at de bliver nødt til at forblive adskilt fra os. Mange ting er så kostbare, at de skal passes ekstra godt på. Og mange ting er så hemmelige, at de skal blive ved med at være gemt. Det er vores speciale at sørge for det. Vores passion. Vores lidenskab. Vi planlægger, laver udkast til og udfærdiger indgange, tælleapparater, skranker og individuelle indgangspartier, som alle har et formål, der er det vigtigste for os, nemlig at skabe sikkerhed. Vores produkter beskytter områder, bygninger og først og fremmest mennesker. Vores produkter kan du finde inden for meget forskellige områder, selv i de mest følsomme boliger, hvor selv de højeste kvalitetsstandarder skal opfyldes. For sikkerhed bør være standard. I den forbindelse er det vigtigt med samspillet mellem de enkelte komponenter, der sørger for en omfattende afsikring uden huller. Lige meget hvor og hvornår du har brug for os, så påtager vi os vores del af ansvaret, uanset om du ønsker et komplekst og intelligent anlæg, der er beregnet til at måle, eller om du ønsker en mere enkel konstruktion. Vores specialisters erfaring og know-how sikrer dig de højeste standarder på det mest moderne niveau, samt den mest opbyggelige forarbejdning. En perfekt symbiose er for os ikke blot ensbetydende med et problemløst samspil mellem alle de tekniske komponenter, men inddrager også altid menneskene. Effektive hierarkier og en kort beslutningsproces sikrer en hurtig og fleksibel produktionsproces. Vi fremstiller dit anlæg på baggrund af et allerede eksisterende mønster, eller planlægger det helt fra begyndelsen. Uanset hvilket område du efterspørger, hjælper vi dig i alle projektets faser og fremstiller den løsning, der passer til dine behov. De fleste af vores kunder arbejder inden for områder, som kræver den højeste grad af præcision. Enhver kompleks detalje af helheden skal integreres i den samlede proces. Her tæller kun pålidelighed, kvalitet og service. Vores internationalt anerkendte certificeringer vidner om, hvor vigtig kvalitet er for os. Vi er certificeret i henhold til ISO 9001 kvalitetsledelsesnormen og er i besiddelse af det store egnethedsbevis i henhold til DIN 18800 på grund af vores svejseproduktion, som overvåges af International Welding Engineer. Alle dele bliver galvaniseret ved hjælp af ild eller lysbue og bliver rustbeskyttet ved hjælp af forskellige belægninger. Også langtidsholdbarhed er noget, der kendetegner vores produkter. Vi benytter kun de bedste råstoffer af den højeste kvalitet. På den måde kan vi producere selv kollisionssikre anlæg, som kan modstå køretøjer, der vejer flere ton. Det er ikke kun vores målsætning, men vi lover også en så høj grad af sikkerhed som muligt. Derfor kan du også finde vores produkter alle de steder, hvor der er tale om usædvanlige kræfter eller påvirkninger.
Vores anlæg beskytter selvfølgelig også de højeksplosive arealer, idet de adskiller fare fra miljø, således at sikkerheden aldrig bliver overladt til tilfældighederne. Vi er bevidste om vores store ansvar og lever konsekvent derefter. Funktionalitet og æstetik skal imidlertid ikke udelukkes. En perfekt belagt overflade vidner om høj kvalitet og kan efter ønske også indeholde farvede elementer. Vores anlæg skal uden videre kunne indgå i det allerede eksisterende miljø i bygningen. Kun fantasien sætter grænser for os og dig. Hos os får du altså ikke kun funktionalitet, men også farve og form. Vores mulighed for også at kunne tilfredsstille selv det mest specielle kundeønske, samt vores viden om behovene hos de kunder, der i sidste ende skal leve med vores sikkerhed, har altid været en af grundpillerne i vores succes. Vi står for hele processen fra idé over færdiggørelse til levering og opsætning. Flere og flere virksomheder har tillid til vores ydeevne. De tager del i vores viden omkring betydningen af sikkerhed inden for selv de mest forskellige brancher og områder. Og hvis du ønsker det, ledsager vi efterfølgende dig og vores produkt med en målrettet og effektiv service. Og har du behov for det, også 24 timer i døgnet i hele produktets levetid. I hele Tyskland, i Europa og på verdensplan. Vi er altid der, hvor mennesker har brug for speciel sikkerhed. Vi tilbyder perfekte løsninger, når der er noget særligt, som skal beskyttes. Udnyt vores tavshedspligt, hvis noget fortroligt skal fortsætte med at være fortroligt. For sikkerhed er vores speciale, vores passion, vores lidenskab. Således at du i ro og mag kan fokusere på de vigtige ting. Vi skaber sikkerhed. Vi skaber fordele. Så omfattende. Så intensivt. Så længe du ønsker det. Zarbak. Sikkerhed er en selvfølge. Vedrørende salg og service og eventuelt tilhørende installation af vores produkter i Danmark og Norge varetages dette af SER Hein ApS, som er Danmarks største leverandør af perimetersikring. SER Hein ApS er kendt i hele Danmark for deres gode service, deres motiverede medarbejdere, og ikke mindst har de en vilje til løsning af kundernes opgaver ud over det sædvanlige. SER Hein ApS er også som vi i Zarbak en familiedrevet virksomhed med en solid økonomi og medarbejdere med en høj viden.